havde en idé om nogle lidt rå, pulserende klangflader, der sådan blander sig ind og ud af hinanden. Og som laver et længere forløb og omkranser noget melodisk stof. Og da jeg så startede at skrive, så tænkte jeg, da jeg skrev det allerførst, så tænkte jeg, hov, det er en flyvemaskine, der letter. Og så var jeg ligesom fanget. Fordi så kom jeg til at tænke på alle de maskiner, vi omgiver os med. Fly, biler, tog, affaldskværn, køleskabe, fyr. Alting, der bare kører rundt og virker og omkranser vores liv, og som vi befinder os midt imellem. Og så skrev jeg de her, som ja, så havde maskiner i hovedet med, da jeg skrev det første lange stræk. Og så de her menneskestemmer, som så dukker op som melodisk stof, de bliver ligesom også behandlet af maskiner, for de kan jo skrives i den trykte presse, eller optræde i radio og fjernsyn, eller gå på internettet og de sociale medier, og der kan komme alle mulige mennesker kan blande sig i debatten på de sociale medier, og det hele kan... Indimellem taler folk i munden på hinanden og hører ikke efter, og indimellem er der tid til refleksion og samtale. Alting foregår via alle de her maskiner, vi omgiver os med. Så det var egentlig sådan, det var. Altså, jeg håber, de hører kontrasten mellem de her klangflader og så det melodiske stof. Det er det primære. Og selvfølgelig, nu hvor stykket hedder Machinery, så har de måske nogle associationer til maskiner. De hører i hvert fald noget, der er råt og bevæger sig.